Lidt groft sagt, så kan man dele angst op i 2 slags angst. Den ene er reel angst, hvor man er i fare, og hjernen tænder for alarmberedskabet, så man hurtigt kan bringe sig selv i sikkerhed. Den anden slags angst er irrationel angst, hvor din hjerne mistolker noget til at være farligt, som ikke er det. Og den slags angst er der ingen grund til at leve med. Den stresser dit nervesystem og begrænser din livsudfoldelse. Angst responderer ikke ret godt på fornuft, så jeg ved godt, det ikke hjælper dig at fortælle dig, at det du er bange for ikke er farligt. Men heldigvis er der andre veje ind til din hjerne end gennem fornuften, som med hypnoseterapi og min erfaring med angstbehandling, så er jeg sikker på, at vi sammen kan finde nøglen, der slipper dig fri af din angst. På min hjemmeside kan du læse mere om, hvordan jeg arbejder med angst, og du kan kigge i referencerne og se, hvad mine klienter siger. Tak fordi du så med.